Fortsætter næste kamp i shootfighting. 1 gange 5 minutter. Vi har Kim Frostoppen Nissen fra Roskilde Judo Club. Restens modstander, som vi finder til Kim Frostoppen, er fra Fightcraft Martin Reimo Hansen. Kom så, Kim. Du kan sagtens. Kom så, Kim. Kom så, Kim. Kom så. Ned efter ham. Du er meget stærkere. Meget stærkere. Kom så, Kim. Skide godt, Kim. Kom så, Kim. Ja. Ja. Kom så, Kim. Kom så. Igen. Igen. Igen med hænderne. Med hænderne tal. Kom så. Bare bliv ved med at tage den sådan. Kom så, Kim. Ind og fyr løs. Tag den igen. Tag den igen. Kombination. Kom så, Kim. Kraftig slag, Kim. Kraftig slag. Kraftig slag. Kraftig slag. Han er bange, Kim. Og så Kim. Kom så, Kim. Læg kroppen i det. Læg krop i det. Du er i full mount.
Du må godt trykke, Kim. Du må godt trykke. Du må godt trykke, Kim. Tag armene. Tag armene. Kim, pas på benet. Pas på benet, Kim. Kim, pas på benet. Drej, drej, Kim. Kim, drej. Drej alt, hvad du kan. Drej, Kim, drej. Eksplosiv, eksplosiv. Eksplosiv, op og stå. Han har ikke noget, drej. Nej. Nu! Kom så nu! Sådan, Kim! Op og stå! Op og stå, Kim! Op og stå! Du kan bryde den! Fuck yeah! Sådan, Kim! Sådan, Kim! Den er din, Kim. Den er din. Du har selv fortjent. Ja, han kommer til at se videoen. Så bare... Han kommer til at se videoen. Jeg vil godt lige sige tomme op for din støtte. Han vasker dig. Prøv lige at se ham. Prøv at se modstanderen. Det var aftens tredje kamp, der stod imellem Kim Fostholm Nielsen sammen med Martin Reimer Hansen med dommerstemmerne 3-0. Kim Fostholm Nielsen. Skrid så med dig, Kim. Sådan. Smukt.